Jeg hedder Kirsten, og jeg er mor til Cecilie på 14 år. Cecilie startede med at menstruere allerede som 10-årig, hvor kort tid efter hendes første menstruation begyndte hun at få voldsomme menstruationssmerter. Det var noget med, at hun vågnede om natten og skreg. Hun var selvfølgelig meget grædende, og hun roterede ekstremt meget rundt i sengen for at finde ro på kroppen. Det var ekstremt voldsomt som forældre at se på og høre på, og min bekymring blev selvfølgelig større, da jeg selv fik konstateret med endometriose for 15 år siden. Hjemme i vores hus blev det simpelthen for meget. Vi tog beslutningen om, at uanset hvad det er, om det er almindelige menstruationssmerter, eller om det eventuelt er endometriose, så er det ikke okay, at man skal vågne om natten og ligge og skrige af smerter. Og når først den beslutning er taget, at det ikke er acceptabelt, så er man mere i stand til at gå i krig med de forhindringer, der kommer. Og der kommer forhindringer i systemet, man skal igennem. Der kommer forhindringer i forbindelse med at blive sendt videre til specialister, med at få nogen til at høre på, at det her det er ud over almindelige menstruationssmerter. Det første skridt, det er at få jeres datter med til egen læge, hvor man så kan finde ud af en behandlingsform. Det kan eventuelt være, når der ikke ligger nogen diagnose selvfølgelig. Det kan være almindelig smertebehandling med ganske almindelig håndkøbsmedicin. Det kan også være p-piller, som i dag ses som smertebehandling også. Og så samtidig er der, at de kan henvise til speciallæger, som så kan henvise videre til specialsygehus. I selve forløbet og opstartet af forløbet og i slutningen af forløbet har vi selvfølgelig rendt ind i steder, hvor vi ikke har vidst, hvad vi skulle gøre. Og der har vi ringet flere gange til Endometrioseforeningen, som har været til stor støtte. Og man behøver ikke at have nogen form for diagnose for at ringe. Det kan være ganske almindelig usikkerhed. Det kan være brug for at snakke. Det kan være brug for at høre, hvor kan jeg henvende mig henne. Jeg støtter min datter ved at prøve at være tovholder i forhold til hendes hverdag. Det betyder for vores vedkommende, at jeg forsøger at høre, hvad det hun har brug for. Det kan være at skal have en snak med hendes skole i forhold til idræt. Enten at hun har svært ved at deltage på grund af smerter, eller at hun måske har brug for en anden form for idræt. Det kan være at snakke med hendes sundhedsplejerske eller sygeplejerske på skolen, for at fortælle, hvad Cecilias problem er. Det kan være, at vi skal ind og kigge på hendes kost, omkring hvad det hun spiser, hvad kunne hun spise mere af, hvad kunne hun spise mindre af. Det kan være omkring generelt i forhold til at støtte og vejlede hende igennem dagen i de ting også, der gør, at hun er meget anderledes fra hendes andre veninder. Cecilia har ikke diagnosen endometriose, som jeg har. Men min bekymring ligger der. Det jeg ved, at det kan være arveligt. Samtidig med ved jeg også, at det kan være arveligt til min søn, som i værste tilfælde kan sende det videre til hans døtre. Og så kører ringen hele vejen. Jeg vil ikke sidde og sige, at jeg føler, at jeg har dårlig samvittighed, for det er ikke noget, jeg har sendt videre med vilje. Men et eller andet sted er det måske også en fordel, at jeg står og har en diagnose i og med. Jeg ved, hvad det er, det handler om, og så er jeg bedre til at støtte og bedre til at skubbe de rigtige retninger. Jeg kan godt forstå, at mange både mødre og fædre bekymrer sig om at give deres døtre p-piller i en tidlig alder. Men jeg tror, der er vi nok desværre lidt for gammeldags. Før i tiden brugte man kun p-piller som præventionsmiddel, hvor det nu er blevet et meget anerkendt smertedækning for menstruationssmerte. Vi var selv meget bekymret, men vi har i hvert fald ikke fortrudt et øjeblik, at Cecilia kom på p-piller. Cecilia har nu været på p-piller i 3 måneder som behandling. Og det gør, at hun igen tager ud til veninderne, og uden at skal bekymre sig om hun får ondt, når hun er afsted. Så som det er lige nu, og som vi håber på, at det fortsætter, så lever Cecilia som en glad 14-årig teenagepige.